William og Rasmus, fortæl mig lige lidt om dagens kamp. Jamen, vi går ud til kamp i dag og fører 4-1 jo, men, men det er... resultatet, vi leverede i sidste torsdag, betød ikke så meget. Vi skulle stadig ud og gøre det, vi skulle på alle spillets facetter, på bolden og i presset. Og, generelt i alle faser, og det synes jeg, vi gjorde rigtig godt igennem hele kampen. Vi sad godt på bolden, og de blev trætte i løbet af kampen, især i anden halvleg, hvor der kom mange chancer. Så jeg synes, det var en god performance i dag, hvor vi sad på næsten hele kampen. Kan du supplere med noget, der er klogere end det, han lige har sagt? Nej, jeg synes, Bøgen, han ser det meget godt. Jeg synes, vi har overhånden i løbet af kampen. Det betød ikke det store, det sidste resultat. Så det var bare om at komme herned og gå videre og tage den her følelse af sejr med hjem til parken og i Superligaen, og så føre det videre, så vi forhåbentlig kan vinde nogle kampe og få den her selvtillid bygget op, som vi begge to gjorde ved at score 2 mål i dag. Så det var dejligt. Der er masser af underholdning i baggrunden for jeres kammerater der. Ja, og du sluttede de 2 mål. 4 var det jo i realiteten. Men hvilket var pænest, hvis du selv skulle sige det? Ej, jeg synes mit første mål, det var lidt anderledes. Den kom lidt akavet op i luften, så jeg prøver bare at afslutte hurtigst muligt på den, så det synes jeg var et sjovt mål. Og hvad siger du? Er du enig i holdet, eller hvordan? Ja, jeg må slutte mig til Bøving. Det var et godt mål, men alle mål gælder lige meget, men Bøvings mål, det var flot. Den ægte angriber, der står derovre, nej, han er ikke meget for at give dig kredit, kan du godt høre. Men det er jo ligesom også jeres første mål på førsteholdet, kan man sige. Det er vel... Det er jo stort at stå her. Ja, det er det bestemt. Det er det bestemt. Altså, som du siger, det er vores begge første mål her i aften, og det giver dig selvfølgelig masser af selvtillid fremover, og at man ved, at man er godt med og også kommer på tavlen, så det er super fedt. Og hvad siger du, holdet? Ja, men som Bøving han siger, at det giver en masse selvtillid. Det her med, at man ligesom får prikket byllen, det er også utroligt dejligt. Mig og Bøving, vi har altid været sammen og lavet en masse mål på diverse årgange, så det er også dejligt, at vi kan tage det med op til første hold nu. Så. Skal vi prøve at indgå et lille vedmål? Hvem scorer flest mål i løbet af den her sæson? Der må jeg jo sige mig selv, jo. Jeg forventer ikke andet for dig. Jamen, så siger jeg også mig selv, så det er super. Perfekt. Så lukker vi den. Tak.